Her spændes hjulet fast til maskinen. Husk at spænde godt til. Her indjusteres apparatet til den enkelte fælg, om det er alufælg eller stålfælg. I dette tilfælde er det en stålfælg. Hjulets bredde måles, samt afstanden mellem maskine og hjul måles. Målene indtastes i maskinen. Derefter indstilles der, hvor mange tommer hjulet er på. Beskyttelsesskjoldet sænkes, og hjulet sættes i gang. Maskinen drejer hjulet rundt og fortæller, om det er i balance. Hvis hjulet ikke er i balance efter første test, så tilføjes der et vis antal vægte, som maskinen fortæller. Her har han glemt at hive en gammel balanceklods af, så målingen skal tages forfra. De nye klodser sættes på. Det gør man ved at rulle hjulet over bilmærket og sætter klodserne på i toppen. Der foretages endnu en test, og hvis maskinen viser, at der ikke skal tilføjes flere vægte, så er hjulet afbalanceret.